God aften og velkommen til Dansk NLP Institut, Institut for Psykoterapi, Coaching og Personlig Udvikling. Vi skal bruge lidt tid sammen i dag, hvor vi skal snakke om overspringshandlinger. Jamen som sagt starter foredraget nu her kl. 17 omkring overspringshandlinger og omsorg, har jeg valgt at kalde det. Og så vil der være en kort pause, og så vil der være information om NLP, coach og psykoterapeut uddannelsen. Og så slutter vi, der står klokken halv otte her, men det kan også godt være, at det bliver klokken 7, vi slutter. Så det, vi skal snakke om her, det er anvendt psykologi, det er viden, det er stof til eftertanke og nye handlemuligheder. Så hvis I tager blot en lille bitte ting, en lille pointe med herfra, jamen så er jeg glad og stolt over, at noget af min mission er blevet opfyldt. Så jeg håber virkelig, I tager for jer retterne, når det er. Overspringshandlinger. Altså, jeg er leder af Dansk NLP Institut i København. Og udover det, jeg er supervisor, NLP coach og NLP psykoterapeut, medlem af Psykoterapeutforeningen. Og min rolle som partner, det er jeg, og jeg er også ven inde. Jeg er mor til 3 og medmenneske. Og så kan jeg også godt love jer for, at jeg er mester i overspringshandlinger. Ja, spørg bare dem omkring mig, det jeg kunne få adskillige guldmedaljer i det. Så det som, når man nu er mester i noget, så handler det også om at lære at håndtere det. Fordi overspringshandlinger er kommet for at blive, så det handler altså ikke om at blive fri for dem og undgå dem. For vi skal jo møde dem og finde ud af, hvilket budskab de har til os. Og det er rigtig, rigtig spændende. Nogle af jer kan måske ikke genkende til et billede som det her med en, der har en masse at skal lave. Vi ved ikke, om det er eksamen, som står for sig, eller om det er en opgave, der skal være færdig. Men lige nu er der faktisk noget andet, der er mere interessant. Så det her det er måske en velkendt situation for nogle af jer, eller måske nogle, I kender. Det, vi skal kigge på i dag, det er, hvad er overspringshandlinger, og som sagt, mester i det, og måske er der også nogle af jer andre, der er mester i det. Hvad siger forskning, hvad siger erfaringerne, og ikke mindst, og det er måske det vigtige her, det er, hvordan håndterer man det her? En ting er at vide noget om det, men hvad pokker stiller man op med dem, når de nu er der? Og selvom der står her, can't do it, om ikke klippe det sidste af at sige, jeg kan gøre det, det er, at det at være god til at mestre de her overspringshandlinger, det er der, hvor vi gerne skulle lande på et tidspunkt. Vi starter med at definere, hvad det er for en overspringshandling. Og jeg har været i ordbogen, nudansk ordbog. En mindre væsentlig handling, som man udfører for at udsætte eller undgå det, man egentlig burde eller har sat sig for. Ordet det stammer fra det latinske, at procrastinare. Det er at udskyde til i morgen. Og selvom der er et gammelt ordsprog, der hedder, hvad du kan gøre i dag, skal du ikke udskyde til i morgen, så er det alligevel det, langt de fleste af os oplever at gøre. Medmindre man tager rigtig meget styring over sin mentalitet og sine mentale processer. Og det skal vi nok få kigget lidt på i løbet af i aften her. Fordi jeg antager, og det kan jo godt være, at jeg tager fejl, men jeg antager, at hvem kender ikke til overspringshandlinger? Det er et velkendt fænomen, og vi kan lige så godt vende bøtten om lige nu og sige, jamen ved du hvad, det er menneskeligt, det gør vi alle sammen. Så vi kan lige så godt lære at håndtere det, når nu det er kommet for at blive. Det her billede med at have en gulerod foran mig, eller foran sig, at man går efter en gulerod, så er det jo faktisk sådan, at når vi er udstyret med sådan en gammel hjerne, som vi har, som rigtig meget styrer os, hvis vi ikke er bevidste om det, jamen vi går efter gulerødder konstant. Så når det er, vi har sat os et større mål, eller har sat et større projekt i søen, noget som har en langvarig tidslinje i det, jamen så skal vi ikke glemme, at hvis vi glemmer at få nogle gulerødder undervejs, jamen det er det, der skal til. For det er det, den gamle hjerne kan forholde sig til. For den er meget i nuet. Så den vil godt have belønning meget ofte. Og det er den belønning, der driller os, når vi laver overspringshandlinger. Så vi skal huske, at gulerødderne skal være lige for næsen, og den skal også være sådan, så vi faktisk får en bid af den med jævne mellemrum. Og det er essensen i overspringshandlinger. Fordi hvem kender ikke til sociale medier, der kan tage dit fokus?
YouTube-videoer, og den ene YouTube, der tager den anden. Fordi der er indlagt nogle små mekanismer i YouTube, der sikrer sig, at den næste film er klar, inden du er færdig med at se det. Eller børneprogrammer, eller voksenprogrammer. Altså navnet på næste serie, eller næste udsendelse, så er vi allerede på vej til at blive i det. Så der er altså indlagt nogle små gulerødder i det, vi beskæftiger os med, så vi nærmest nogle gange kan blive tryllebundet og blive fastholdt og nærmest have siddet en hel aften og tænkt, hvad skete der lige der? Men det er, fordi den gamle hjerne får lov til at styre her. Det kan også være at tjekke nyheder, eller tjekke aktier, eller tjekke vejret, eller tjekke nogle bestemte hjemmesider. Jeg tænker, at du godt kender til det. Op med hånden, hvis du gør det. Det er et alment velkendt fænomen, det her. Det her med at løse lettere opgaver for at undgå de svære, jamen, kender du det? Op med hånden. Jeg forudsætter, at det gør du sikkert. Spørgsmålet er bare, hvor bevidst vi er om det. Det er en anden sag. Så er der også en type af overspringshandlinger, som laver unødigt forarbejde frem for at gøre det. Fordi det, der får os i mål på den lange bane, det er faktisk de der små, sikre, vedholdende processer, der gør, at vi kommer i mål. Og hvis vi bliver distraheret, kommer på banen igen og siger, at det er stadigvæk det langsigtede mål, der er i fokus. Og jeg skal nok her i slutningen af foredraget give jer nogle værktøjer til det, om hvordan de der processer de ser ud. Så der er altså nogle forskellige grader, og det man typisk forholder sig til, det er de to første linjer her, altså som, hvor vi bliver distraheret og hænger fast, om man så må sige. Men dem, som faktisk er endnu værre, det er de der at løse lettere opgaver for at undgå de svære. For det er måske de svære opgaver, som er de vigtige opgaver at få løst. Men så bliver vi distraheret til de lettere. Og alt det der med, at vi snakker om ting med at gå til møder osv., frem for reelt set at gøre det. Jeg tænker, at du kender til det. Alle overspringshandler, det er et faktum. Så det tabu eller den skam, der kan være forbundet med at møde sig selv og sige, ah, hvorfor fik jeg nu ikke? Og vi kan lige så godt tage den skam ud af det og sige, det er noget, vi alle kender til. Og når vi arbejder ud for et NLP-mindset, så er der en positiv intention med den overspringshandling, eller de overspringshandlinger, der er. Fordi grundlæggende, nu er vi tilbage til den gamle hjerne, det er, grundlæggende så ønsker vi at opnå behag. Og det er der jo mange måder at gøre på. I nuet kunne man jo for eksempel kigge ud af vinduet, og kigge ud på solen, der har sine sidste stråler her i aftenen. Og her i København, der er i hvert fald blå himmel lige nu. Altså, der er mange måder, hvor man kan opnå behag blot ved at skifte fokus. Vi kan jo også blive ved med at hænge fast i noget, som giver ubehag som sådan. Men det er der, hvor for eksempel nyhederne kan være med til at fastholde os til endnu en gang at se den samme nyhed og hænge fast. Fordi sådan er hjernen altså også skabt. Så det der egentlig er, det er, at vi skal, når vi skal fokusere på noget behag, så skal vi faktisk gøre noget. Altså hjælpe os selv og hinanden med at skifte fokus derhen, hvor der er behag, som også har noget med det langsigtede mål at gøre. Faktum er også, at vi er mennesker, vi er ikke maskiner. Og det betyder også, at vi har et forskelligt energiniveau i løbet af dagen. Det er sådan, at vi tror, at vi måske er lige produktive og lige vågne og lige altså, at vi sådan er nogle stationære nogen som maskiner, men det er vi ikke. Vi er forskellige, og nogen har rigtig meget energi om morgenen, og nogen har rigtig meget energi om aftenen, og nogen svinger midt på dagen. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt at finde ud af, hvor er det, at mit energiniveau er højt til at koncentrere sig. Så er det nemlig der, at de svære opgaver skal laves. Hvorimod de der lidt lettere opgaver, man kan overspringe handle til, jamen det er dem, der skal laves på nogle tidspunkter, hvor energien er lavere. Så, men vi kan jo ikke lave forandringerne, før vi ligesom har fundet ud af, hvor er det, vores eget energiniveau er størst eller lavest. Og det er jo også et velkendt fænomen, at hvis man går ud og handler, når man er sulten, så er der også en tendens til, at der kommer alt muligt, sådan nogle hurtige kulhydrater ned i den der indkøbskurv, medmindre man er opmærksom på det. Så en strategi der, det er jo at sørge for at være mæt, når det er, at man går ud og handler. Men hold fast i,
Når vi overspringshandler, så er det for at undgå noget eller opnå noget behag. Vaner. Vi kan ikke undgå at snakke om vaner, når vi snakker om overspringshandlinger. Fordi det, vi øver os på, bliver vi gode til. Så når vi skal snakke vaner, så er de store resultater faktisk summen af en masse vaner. Og det er jo klart, hvis man har øvet sig i mange år på at børste tænder, jamen så bliver det en vane, og så tænker man ikke så meget mere over det. Men hvis det også bliver en vane, at lige så snart der er en sms, der tikker ind på mobilen, jamen så til sidst så bliver det bare sådan autopilot, at man tager den op og tjekker den. Man har lavet undersøgelser, der sådan viser, at der er nogen, der tjekker deres mobil 200 gange om dagen. Men når man spørger dem, så har de måske tjekket den 10 gange, fordi det kører på autopiloten som en vane. Så når vi arbejder med vaner, når vi arbejder med NLP, så starter vi med at identificere dem. Hvor er de egentlig henne? Hvad er det, jeg gør i løbet af en dag? Starter jeg morgenen med at tjekke mobilen, eller starter jeg morgenen med at lytte til noget dejligt musik? Starter jeg morgenen med at drikke kaffe, eller er det et glas vand? Så det handler om at finde ud af, hvad er mine vaner? Og hvad er konsekvensen af en vane? Så handler det om at acceptere, at det er faktisk sådan, det er. I stedet for at lege den der leg, nej, sådan er det ikke. Jo, nogle gange må vi bare acceptere, ja, det er sådan, mine vaner er, og det er sådan, min dag er. Jeg har mest energi om morgenen, så det er måske der, at det er træningen og motionen og sådan nogle ting, der skal ske, eller der, hvor man laver de der svære ting. Så identificere dem, acceptere dem, og så find ud af, om de her vaner skal ændres. Og vi skal som sagt i slutningen af foredraget her kigge lidt på, hvordan man ændrer de dårlige vaner, og hvordan man får opbygget nogle af de her lidt mere... Altså, hvordan man undgår de dårlige vaner, og så også, hvordan man får mere af de gode vaner. Så det, vi skal gøre her, det er, når vi snakker vaner, det er erkendt, at vores hjerne er gammel, og den har en tendens til at spare på energien. Den ønsker dybest set ikke at bruge så meget energi, andet end at spare på den, og det er derfor, vaner er fornuftige for hjernen, fordi den skal ikke bruge så meget krudt på det. Det kører helt automatisk. Når vi skal lære noget nyt, gøre noget nyt, så er det noget mere besværligt, men hjernen har også godt af at blive udfordret til at lave nogle lidt mere besværlige opgaver. Men den grundlæggende sparer den bare på den. Så handler det om at finde ud af, hvad der giver en umiddelbar behag kontra ubehag. Fordi det, vi snakkede om lige før, at en behagelig følelse, det er noget, vi kan skabe med det samme. Så jeg vil gerne spørge, om I vil være med til at opleve en behagelig følelse. Fordi det, vi skal gøre nu, hvis du vil være med op med hånden her, det er at tænke på noget, som du forbinder med behag. Det kan være solen, du kigger på. Det kan være, at det er himlen lige nu. Det kan også være, at du stille og roligt tænker på en dejlig, dejlig ferie. Eller et minde. Så når du fokuserer lige præcis på noget, som du godt kan lide, og dvæler lidt ved det, så sker der faktisk det, at der bliver udløst hormoner i dit system. Nogle belønningshormoner. Noget, som ovenikøbet kan minde om lykke. En lykkefølelse. Jeg bliver i hvert fald glad og smiler, når jeg tænker på noget behageligt. Og jeg kan også mærke det i hele kroppen. Det samme gælder ubehag, men der er ingen grund til, at vi skal øve det lige nu. Så det, som hjernen skal fodre os med, det er det, der giver behag lige nu. Så hvis man for eksempel skal lave noget, man faktisk ikke gider, så kan det være rigtig nyttigt måske at have noget musik i ørerne, altså noget dejligt musik. Fordi så det der med at løbe en tur, hvis man ikke gider det og synes, det er så behageligt, jamen så er det om ikke andet behageligt at have noget dejligt ørerne. Så derfor er det en strategi for nogen, at når de motionerer, så er der endelig måske noget høj musik, noget høj puls, eller noget inde i ørerne, som gør, at man får bevæget den der krop. Det vi også skal gøre, når vi arbejder med vaner, det er, at vi skal sørge for, som sagt, at vanerne, når de bliver vedvarende over længere tid, så er det der, de gode og store resultater bliver skabt.
der skal vi forbinde med det, man inden for NLP kalder den, dit fremtidsselv. Altså det er, at man har fået fundet ud af, der hvor du er i mål, der hvor du har opnået målet, der hvor du har fået afleveret opgaven, eller har fået gennemført et maraton, eller har fået gennemført en tur ned i fitnesscenteret, eller har fået gennemført en slankekur, hvad ved jeg, så handler det om at få lavet et meget, meget skarpt billede af, hvordan ser det her fremtidsselv ud, og hvilke ressourcer har det her fremtidsselv. Fordi når vi connecter med det her fremtidsselv, så kan vi bruge det senere til, at når vi kan falde for fristelsen af det ene eller det andet der, så handler det om at skyde det fremtidsselv ind lige foran en øjnene. Lige nu, der er der jo faktisk også nogle ret sjove kampagner i den her pandemitid og coronatid med Søren Bostrøm. Jeg ved ikke, om I har set dem, men det har jeg i hvert fald. At man er i gang med og lige i gang med at gøre alt muligt, og lige pludselig så kommer Søren Brostrøm lige pludselig med ind i billedet. Det er ikke Søren Brostrøm, vi skal have her. Vi skal have et billede af et fremtidsselv, som minder om, hvorfor er det, at vi lige holder lidt mere afstand i øjeblikket, i stedet for at have lyst til at kramme og alle de der ting. Det er ikke Søren Brostrøm, der kommer ind. Nej, det er dit fremtidsselv, der kommer ind, der har opnået målet. Det er en meget, meget fin NLP-strategi, man kan arbejde med der. Og så er det som sagt det nutidshjælp, du er lige nu, at hjælpe på vej til fremtidsselvet med små, sikre succeser. Og det er det her med at sørge for, at der bliver aktiveret noget belønning undervejs på vej i målet. Så det her, det handler faktisk om, når vi skal håndtere overspringshandlinger, så skal vi bruge vores hjerne til en forandring. Og det vi også skal bruge, det er, at vi skal anvende sindets koder. Og det skal forstås på den måde, at det, man inden for NLP kalder submodaliteter, det er, at vi skal finde ud af, hvordan vi sanser. Sådan lidt i detaljen i forhold til, når jeg, og I kan bruge det inden for filmens verden, det er jo, hvis man skal se sådan en gyserfilm, så er sådan noget som musikken ret afgørende for, om det er behageligt eller ubehageligt at være til stede. Så bare det her med at være opmærksom på, hvad er det for en lyd, jeg skal connecte med? Eller hvad er det for en kropsfornemmelse, jeg skal connecte med? Hvad er det for et billede, jeg skal connecte med, for enten at have lyst til at gennemføre noget eller lade være? Så det kommer vi tilbage til, om hvordan man netop har en strategi til at ændre en dårlig vane, og en strategi til at opbygge en god vane. Hvad er det så i virkeligheden, vi ønsker med den adfærd, vi har? Jamen, det vi skal starte med også, det er at undersøge, hvad er målet bag målet? Der er måske nogen, som kan have sådan en idé om, at gerne vil stoppe med at ryge og arbejde mindre, tabe sig 10 kilo eller sige op og få et nyt arbejde, komme bedre. Men prøv lige at høre, der er ikke nogen, der har lyst til at stoppe med at ryge. Slet ikke den gamle hjerne. Den gamle hjerne vil gerne fastholde det behag, det giver at ryge. Det her med at tabe sig 10 kilo, nej, det er der ikke nogen, der har lyst til, fordi den gamle hjerne vil sige, hvad så med chipsene? Hvad så med slikket? Hvad så med sodavanden? Fordi det giver den der hurtige belønning, når man får det her kick af nogle hurtige kulhydrater, eller af et eller andet junk food, hvad ved jeg, selvom det smager af prommeren til. Så den der hurtige afregning, der kommer, det er den, vi går efter. Og det er jo altså det, man skal give afkald på, for at komme i mål og connecte med sit fremtidsselv. Så derfor er det vigtigt at spørge, hvad vil du få ud af at stoppe med at ryge? Fordi det er der, fremtidsselvet kommer ind i billedet. Jamen det er måske at få en bedre, ja, nogle bedre lunger, og sådan, så man kan klare noget mere osv. Det er med til at definere det her fremtidsselv. Hvad er det, du ønsker, i stedet for hvad er det, du ønsker at undgå? Eller gøre. Så det her med at få mediteret dagligt, altså det er jo også med og besværligt, hvis man ikke har prøvet det før, for det er kedeligt, og man sidder dårligt, og det klør på næsen, eller hvad det er, man har erfaret med det. Det er da ubehageligt. Men hvorfor er det, man gør det? Det er igen fremtidsselvet, vi skal ud og have fat i. Så det, vi skal have fat i her, når vi kigger på fremtidsselvet og definerer det, det er og finde ud af, hvad er det, vi virkelig ønsker med de her såkaldte overflademål. Jamen det er at kigge på intentionen bag det. Vi kan måske spørge os selv, det er,
For det første er der mange måder at få udløst dopamin på, den her belønning. Men dybest set, uanset hvad det er for nogle mål, man ønsker, så ved vi herinde fra Dansk Energi Institut, det er, at dybest set, der ønsker vi bare at være okay for den, vi er. Så alt, hvad der sådan ligesom kan fortælle os noget andet, og det er der meget, der kan. Fordi hvis vi måler os med hinanden, kan man altid finde en, der både er smukkere og rigere og dygtigere osv. Så det der med at være okay, det er sådan ret meget i fare, kan man sige. Det vi også ønsker, det er ro. Og specielt, hvis der er meget uro og meget utryghed og forandringer og sådan noget, det giver utryghed. Men dybest set så ønsker vi alle sammen bare, at der kommer ro eller normaltilstande, fordi det at være så meget i forandring, som vi er lige nu her i coronatiden, det er, giv os noget ro. Fortæl os, hvad der sker. Fortæl os, hvornår det stopper. Fortæl os, hvornår vi kan komme ud og kramme igen og alt det der. Så ro er så eksistentiel en ting, vi gerne vil opnå. Væren, at vi har en eksistensberettigelse. Og det, der også er vigtigt, det er at være en del af flokken. Det er så grundlæggende for os og den gamle hjerne, som bare gerne vil være sammen og være en del af flokken. Så hvis det er, at vi for eksempel tager sociale medier, der er jo nogen, der siger, at det er sociale medier, men det der med at føle, at man er en del af et fællesskab, og føle, at der er nogen, der lægger mærke til, hvis man slår et eller andet op, kommenterer på noget, det kan give en snært af det der at føle, at man er en del af noget, og man hører til, og man er okay, osv. Men det er også med til at skabe en form for afhængighed i, at skal gå ind og tjekke, hvad har folk nu slået op, og hvad kommenterer jeg på, osv. Det medfører også en masse stress et eller andet sted. Og i sidste ende opfylder det måske ikke det store ønske, som er indeni. Men i mellemtiden gør man mere og mere af det, eller for nogens vedkommende til sidst bliver så trætte, at man siger, nu gider jeg ikke mere, nu sletter jeg den der konto. Så vi har altså nogle forskellige strategier, hvor vi ønsker at være okay, vi ønsker ro, vi ønsker væren, og det at være en del af flokken. Det er i hvert fald vores erfaringer herinde. Så bottom line her, det er, at gentagende øvelser gør mester. Så hvis man er god til at overspringshandle, så er det jo fordi, man har gjort det meget, og på den måde også blevet mester i det. Så det er også derfor, jeg skilter lidt med, at jeg er mester i overspringshandlinger. Fordi det har da gjort rigtig meget, og gør det også stadigvæk. Så jo mere man øver sig, jo blædere bliver man til det. Og det samme gælder jo det, som er med til at fodre fremtidsselvet. Det man gerne vil opnå her. For eksempel at spise sundt, eller gå i seng til tiden, så man er frisk og udhvilet til næste dag. Drikke vand og træne, motionere og få de svære opgaver afleveret og få mediteret og få arbejdet i et flow og få skabt ro til at arbejde og få ryddet op og få skrevet ansøgninger og afleveret opgaven. Jamen det handler om, det er jo, at det tilhører fremtidsselvet alt det her. Så jo mere man øver sig i at spise sundt, jo bedre bliver man til at spise sundt. Men det starter altså i det små. Det starter altså med måske at udskifte et eller andet med noget andet. Fordi vores hjerne har svært ved at kapere sådan nogle kæmpe store komplekse, hvor alting nærmest skal laves om. Det er også derfor, at vi skal starte i de små. Så hvis man er vant til at gå i seng klokken 1:30 om natten, fordi man hænger fast i et eller andet, der bare bliver ved med at fodre ens, se næste afsnit og sådan noget, så kan man sige, så kan det være, at det handler om at gå en halv time før i seng, eller en time før i seng, eller sørge for at drikke vand, om ikke andet en gang imellem. Fordi alle de der små add-ons, det er det, der tilsammen akkumulerer de store resultater. Og bare det, at man spiser en lille smule mere sundt, end man plejer, så er det altid bedre, end slet ikke gøre noget som helst. Eller bare det at træne 2 minutter, eller 10 minutter, og starte i det små. Det er med til på stille og roligt at bygge op til, at det bliver en vane og naturligt. Og det ligger ligesom i forbindelse med andre ting, man gør, så man ikke glemmer det, men det stille og roligt bliver rullet ind i en rutine. Så tænker hjernen, nu er det bare nemt det her. Nu bruger jeg ikke så mange kræfter på det. Det er ligesom sådan en, det er ligesom hvis man skulle sætte sådan en rumraket op i luften, det er, at hovedparten af energien, den ligger faktisk i at få sendt det afsted, og beslutte sig for, nu gør jeg det altså. Så
Hvis det er, man har nogle usunde vaner, og man har fået øje på dem, altså det er de der tikken ind, så handler det faktisk om at fjerne triggerne. Det vil sige, at det der udløser, at man gør det, som man godt ved, man ikke skal gøre, eller gøre for meget, eller hvad, så handler det om at fjerne triggerne. Og når vi arbejder med NLP, så er det alt det visuelle, det man ser, det auditive, det man hører, og det man mærker, som kan gøre, at man så gør noget. Så det her med at slå lyden af sine notifikationer, for eksempel, det er faktisk med til, at de ikke bimler ind. Fordi lige så snart der er en sms, der bimler ind med sådan, ding, eller hvad det nu siger, så er det en helt autopilot, den gamle hjerne, der rager ud efter telefonen, og så er man i gang med at tjekke. Eller hvis man på sin telefon, nu bruger jeg bare det eksempel, det kan også bruges i alle mulige andre sammenhænge, men hvis der er en masse apps på telefonen, der ligger lige så snart, man måske skal kigge, hvad klokken er. Når ja, så er der lige den app, så er det også blevet en autopilot, at man lige får trykket på det visuelle udtryk, altså det, der viser sig, at så er der nogle ting, man lige trykker på. Men det kan være nyttigt at fjerne det fra skærmen i det hele taget. Lægge det ned nogle andre steder, så øjnene ikke ser, at nu skal jeg trykke på noget. Så de der trigger. Der er også noget, hvis det er, at en del af fremtidscellet, det er sundhed osv., og der er en vane, at når klokken bliver et eller andet, så er det autopiloten ud i skabet og ser, om der er noget sødt eller et eller andet. Det handler bare om at fjerne det, så det ikke er der. Og lægge noget andet ind i stedet for. Men det er nemmere sagt end gjort, det er nogle bevidste handlinger, der skal gøres, for at det sker, og man har fjernet triggerne for det. Så handler det om at gøre de her vaner uattraktive. Hvor man sådan igen appellerer til den gamle hjerne og siger, det vil jeg ikke have. Så hvis det er, at man beslutter sig for den her usunde vane, jeg gør, når jeg gør det, tjekker min telefon, jamen så er det også ned at tage 10 armbøjninger. Hvis det er, at man på den måde lægger nogle ting ind i det. Så handler det om at gøre det svært. Det vil sige, det er svært at gøre det her. Så hvis man er vant til at se noget fjernsyn eller et eller andet, så handler det om, at man måske skal hive stikkene ud, eller lokke af, eller noget af den stil, eller pille batterierne ud i fjernkontrollen, eller noget. Fordi så bliver det sværere at tage den der autopilot, der bare hiver fat i fjernbetjeningen, og siger det klik. Altså, så det handler om at gøre det svært. Det handler om at gøre det utilfredsstillende. Det vil sige, at hvis jeg gør det her, så skal der være en konsekvens nu. Og når man kan sige en konsekvens, det kan være, at hvis jeg tager mig selv i at gøre det her, så skal jeg gøre noget andet, der er lidt ubehageligt i det. Fordi det er den gamle hjerne, vi ligesom snakker ind og tapper ind til her. Til gengæld, hvis det er, at vi snakker om overspringshandlinger, så handler det om at opbygge nogle sunde vaner. Og det er faktisk den modsatte opskrift, den modsatte strategi. Det er at gøre det tydeligt og indsætte triggerne. Det vil sige, her i stedet for at fjerne dem, så handler det om at indsætte dem. Så hvis man har en idé om, at man skal træne, for eksempel, så handler det om, at den pakkede træningstaske står pakket om morgenen. Så det er det første, man ser. Så telefonen er måske taget ud af soveværelset, så det ikke er den, der bliver tjekket. Til gengæld står der faktisk sådan en helt pakket taske, bare lige klar til at tage under armen og komme afsted ned i træningscenteret, når de åbner, eller kommer ud og går en tur, eller hvad det kan være. Men det visuelle udtryk af skoene siger, gør det, det er det her, der sker nu. Så handler det om at gøre det attraktivt, så det er bare sådan, ja, det vil jeg have. Og vi er tilbage til, at når man skal gøre noget, der er ubehageligt, hvis man ikke har løbet før, eller det er længe siden, så er det ubehageligt at løbe. Men så handler det om at gøre det attraktivt, og gøre det i små portioner. Så det både, hvad skal man sige, tilfredsstiller, ja, jeg fik det gjort, men heller ikke så meget, så man nærmest dør på det. For hvis man laver noget over tid, som man ikke bryder sig om, så vil man automatisk stoppe med det. Så det handler om at gøre det attraktivt og overkommeligt. Og heller ikke kedeligt, men attraktivt er det ved at have. Så handler det om at gøre det let, så man hurtigt kan tage fat i det. Hvis man skal lave noget komplekst, så nytter det ikke noget, at man først skal gøre 10.000 ting, før man overhovedet kan komme i gang med at lave det. Det er at gøre det let og dele det ned i nogle mindre bidder, sådan så det bliver overkommeligt. Så handler det om at gøre det tilfredsstillende, at der er en belønning nu
til den gamle hjerne, at når jeg har gjort det her, så kan jeg få det her. Eller når jeg har løbet de der 2 minutter, så er der en belønning i at tage noget vand, eller der er noget belønning i at sætte musik i ørerne. Altså sådan, så vi hele tiden arbejder med meget simple ting, som hjernen forstår. Især den gamle hjerne, for det er den, vi mest skal arbejde med, når vi arbejder om overspringshandlinger. Så gør det let og tilfredsstillende. De der store, uoverskuelige opgaver, man nærmest bare ved tanken tænker, åh, det orker jeg ikke, det er at få chunket dem ned i nogle mindre enheder. Og skabe mulighed for flow, altså hvor det ej er for svært, men heller ikke for kedeligt. Så handler det om, og det er ret interessant, det er at undersøge de her overbevisninger, altså det vi tror på, og følelser, der er forbundet med opgaven. For de der opgaver, vi viger udenom, og går om katten om den varme grød, hvis det giver en følelse af at ikke få succes med det, fordi det på forhånd nærmest er, altså den der opgave, de vil sikkert ikke kunne lide den, eller den lever ikke op til de der krav og forventninger og sådan noget, så kan der være sådan en frygt for ikke at lykkes med det. Så er det måske bedre at lade være at gå i gang med det, fordi så eller det her med at få skrevet en ansøgning, jamen altså, det er svært at komme i gang, for tænk nu, hvis jeg bare får et afslag ud af det. Det er jo forståeligt nok. Igen er det den gamle hjerne, der siger, det har jeg ikke lyst til at udsætte mig for. Så de følelser, og det man tror omkring det, der kan det være nyttigt at finde ud af, hvad er det, man har bildt sig selv ind omkring det, og hvad er det for nogle følelser, det udløser. Og så sørge for at give det nogle andre overbevisninger. For eksempel så snakkede jeg med en for nogle år siden, som sagde, hver gang jeg får et afslag, så er jeg tættere på mit mål. Så han havde lavet nogle mentale ændringer i sit system, der hedder, jeg skal i hvert fald have 100 afslag, eller 600 afslag eller noget, før jeg kommer til en jobsamtale. Så hver gang jeg gør noget, så er det med henblik på at få et afslag. Altså, du ved, så jo flere ansøgninger jeg sender, jo større chance er der faktisk for også at blive set og komme til en samtale. Så det handler om her, det er at forvente sit mindset om, og finde ud af, hvordan giver jeg noget behag i det her, sådan så når jeg laver de her svære opgaver, fodrer hjernen med noget, der giver behag, og siger, ved du hvad, det er menneskeligt at fejle, og det kan godt være, at det ikke går, som du skal, og det går efter bogen, men så er der ikke en læring i det. Det er også en måde at sige, når jeg er læring, ja, det er jo godt at have, men det er ikke rart at blive afvist. Kan I følge? Det er sådan en måde at arbejde med nogle gode mentale strategier, sådan så man får nogle behagelige følelser og en god egen tilstand, når man skal lave en opgave, men umiddelbart ikke gider. Men hvordan får man så skabt en strategi, så man får gjort det alligevel? Og som sagt, det vi gør mere af, det bliver vi som regel gode til. Og der er jo noget, hvad skal man sige, noget belønning forbundet med at gøre noget igen og igen og igen, fordi det at blive bedre og bedre til at kunne mestre noget, det er faktisk motiverende i sig selv. Så når vi gør noget, er det også vigtigt at gøre det tydeligt. Og for eksempel, hver gang man har fået gjort det, man gerne vil, som connecter til det fremtidsselv, man gerne vil være, så er det også at gøre det tydeligt at sige, ja, jeg har drukket vand i dag. Ja, jeg har motioneret. Ja, jeg har sørget for at spise sundt, og ja, altså sådan, så man på en eller anden måde også gør det tydeligt, det man går og øver sig i. Så kan man blive stolt af det. Så det her om at håndtere overspringshandlinger, det kan man altså godt, specielt når man øver sig. Det værste, man kan gøre, det er at lade som om, de ikke er der, eller slå sig selv oven i hovedet med, at man overspringshandler. Fordi som sagt, det gør vi alle sammen. Vi kan lige så godt sige, ja, det gør jeg, men jeg er nysgerrig på det, og vil gerne blive klogere på, hvad det er, jeg overspringshandler med, og hvorfor jeg gør det, og hvad for et mindset, og hvad for nogle følelser, der er forbundet med det. Så på det her tidspunkt har jeg givet jer et masse input i forhold til, hvad er det, overspringshandlinger er. Som sagt, så er der 3 typer. Der er de der, som bliver udløst af trigger, at når man ser en eller anden app, eller får et eller andet bling, eller ser et billede af, så gør man noget bestemt.
Dem kender vi alle sammen til. Men det er der, hvor vi skal gøre det svært, eller lukke ned for de der trigger, hvis vi ikke ser, at det gavner vores fremtid selv. Det vi også skal gøre, det er at opbygge de her vaner, sådan så de er med til at bringe os derhen, hvor vi er, og sørge for, at de her overspringshandlinger er med til at connecte med vores fremtid selv. Men lave nogle overspringshandlinger, som går med os, og ikke modarbejder det her fremtid selv, som er attraktivt. Og igen, det er helt naturligt, fordi vi har den her gamle hjerne, at vi skal faktisk bruge vores nyere hjerne til at lave strategierne, og på en eller anden måde sætte det i system, sætte det i struktur, sådan så vi rent faktisk får det gjort. Så har vi snakket lidt om, hvad siger erfaringerne? Meget af det, jeg har talt om i dag, det er jo på baggrund af erfaringer fra det psykoterapeutiske rum og fra coachingrummet, og mit eget rum, og min families rum, min børns rum osv., mit professionelle arbejdslivsrum, at de er jo over det hele. Det interessante er jo bare, om vi kan få øje på det eller ej. Og det vi går og tror, at vi laver en masse arbejde, jamen hvad nu, hvis det er noget arbejde, der ikke rigtig gør, altså bringer os derhen, hvor vi gerne vil være, fordi at det er for svært, så handler det om at gøre det nemmere og chunke det ned til nogle mindre dele. Og det her med vaner, altså der er en gut, der har skrevet en bog, som hedder Atomic Habits. Han hedder James Clear. Og der har jeg taget meget omkring den der strategi om, altså hvordan opbygger man en positiv vane, og hvordan nedbryder man en negativ vane. Og igen skal vi huske på, at der er ikke noget, der er positivt og negativt, fordi vanerne tjener et formål. Så vi er nysgerrige på at finde ud af, hvad er det for et formål, vanen tjener, så har vi faktisk nøglen til, jamen, hvordan kan vi få skabt det på en endnu bedre og endnu sundere måde. Og til sidst har vi snakket om det der med, hvad kan man gøre ved det? Og som sagt, det er de små, sikre succeser, der skaber de store resultater. Så det er altså bare med at komme i gang. Og jeg ved, du kan. Det sker ikke af sig selv. Det kræver, at man rent faktisk gør en indsats for det. Men det er det hele værd. Nu skal I se her. På billedet, der ser I Hanna. Og Hanna, hun har taget uddannelse i Aarhus. Og på det her billede, der er hun faktisk i København og holde et foredrag om psykisk vold. Og hun ser meget alvorlig ud. Hun har et skøn, dejligt, smilende ansigt det meste af tiden. Men her er det altså faktisk et alvorligt emne. Så vi fangede hende lige i noget af det, som hun har specialiseret sig for. Nemlig det at komme videre efter et voldeligt forhold. Så spørgsmålet er egentlig, kører det som det skal? Når man står der og skal vælge uddannelse, er det typisk nogle spørgsmål, man stiller til sig selv. Kører det som det skal? Hvad er det, der mangler i mit liv? Er et spørgsmål, man sådan går og rumsterer lidt med. Og nu, Bjarne, du sagde lidt med det, at jeg er kommet rigtig langt med NLP og coaching, men der er lige noget, der mangler her, som også gør, at jeg kan arbejde med en større målgruppe, også inden for det psykoterapeutiske felt. Hvad er det, du har brug for? Det er også et spørgsmål, der er værd at stille sig selv. Og det, vi ofte hører, når studerende henvender sig, det er, at det er som om, jeg mangler værktøjer. Det hører vi altså rigtig, rigtig tit. Fordi når jeg står i den her situation på mit arbejde eller i privaten, så mangler jeg altså noget. Hvad gør jeg? Hvad siger jeg, og hvordan siger jeg det? For jeg vil jo bare så gerne connecte med mit fremtid selv, og jeg vil også gerne have nogle gode relationer osv. Det er bare ligesom om, der er noget, jeg har brug for. Der er noget, jeg mangler. Hvad har du lyst til? Det er også et spørgsmål for rumler med, inden de starter på uddannelsen her. Og det vi sådan ofte hører, det er, at man er kommet i en ny situation, eller har været i en situation i lang tid, hvor at der nu er blevet plads til at udvikle sig selv, tage en uddannelse, komme dybere ned i nogle processer og blive juiced op. Nu bruger jeg nogle af de der ord, som der bliver brugt herinde. Jeg mangler simpelthen noget nyt og spændende, og gerne noget omkring psykologi. Det har jeg virkelig lyst til at fordybe mig mere i og blive dygtig til. Det er typisk de her spørgsmål, man stiller sig selv, når man står helt ude på den anden side af Dansk NLP Institut.
Og på det her billede, der ser I simpelthen Martin, og han er leder i erhvervslivet. Og ved siden af ham, der sidder Amanda, og hun er pædagog og arbejder i en institution, hvor hun også har sådan en tillidsmandsfunktion. Og det her billede, det er taget på modul 1, kan jeg se, fordi de der tegninger på tavlen, det er i hvert fald mig, der har undervist holdet her i forskellige værktøjer om, hvordan man kan arbejde med det. Og det her, det er også for at fortælle, at dem, der kommer på instituttet, de kommer forskellige steder fra i erhvervslivet. Både inden for det sundhedsfaglige, men så sandelig også inden for det ledelsesmæssigt. For det er mennesker, det handler om. Mennesker, der arbejder med mennesker. Eller mennesker, der er nysgerrige på andre mennesker og sig selv. Det er grundlæggende det, man har med sig, når man kommer her. Men hvad er det egentlig, vi drømmer om? Jamen, det vi var lidt inde på i foredraget før, så drømmer vi jo om at være okay. Og vi drømmer også om at være en del af noget større. Og det her med at have ro og tid til fordybelse. Det vi drømmer om, det er at lære noget nyt, og blive inspireret, og blive forstyrret lidt, og skubbet lidt til, hvis man kan sige sådan, på en kærlig måde. Og så det vi hører rigtig tit blandt studerende inden, det er, at vi gerne gør en forskel. Jeg vil gerne gøre en forskel for andre mennesker. Og hemmeligheden er, den kan I godt få allerede nu, hemmeligheden, når man skal gøre en forskel for andre mennesker, så skal man altså faktisk starte med sig selv, og faktisk være sin egen rollemodel her, og ligesom stille og roligt lære de her værktøjer til at kunne gøre en forskel for sig selv, og dermed også inspirere andre til at kunne gøre en forskel for dem. Så det er sådan lidt grundlæggende i det, som der er i det. Her på instituttet, der handler det om selvindsigt, det handler om selverkendelse og rummelighed. Og ikke rummelighed forstået på den måde, at man bare skal finde sig i hvad som helst. Det er rummelighed af sider af sig selv, man måske ikke er blevet helt venner med endnu. Blandt andet overspringshandlingerne kunne være noget, man tænker, åh, hvor er det bare irriterende, at jeg gør det her. Men det her med at skabe rummelighed, det handler jo den grad om at blive sig selv bevidst og sig selv bekendt. Sådan, så man kan rumme de sider og omforme de sider, man måske ikke er så stolt af, eller lige er det første, man sådan får præsenteret for andre. Og når den rummelighed opstår, så kommer der altså også en selvrespekt ud af det. Så det handler om at være sig selv bekendt. Det handler om at være andre bekendt. Og så handler det om at håndtere. Det her med at håndtere, det er ret centralt. Fordi en ting er at vide noget om noget og læse mange bøger om det som sådan. Men hvordan håndterer det? Det er et håndværk at kunne håndtere noget. Og hvad er det så, man lærer at håndtere her på instituttet? Det er jo følelser og tanker og adfærd og krop. At lære at håndtere det. Og bruge, som sagt, den nyere hjerne til at få lavet nogle gode strategier til at håndtere den der lidt gamle, ældre hjerne, som arbejder mere impulsagtigt og instinktivt. Så handler det om at håndtere måden at kommunikere, så man brænder igennem med sine budskaber. Det handler om at håndtere forandringer og nye tider, og det er jo i den grad relevant i øjeblikket, hvor der er så meget, der er kastet op i luften og skal gribes på ny. Så handler det om at lære at håndtere sine drømme og mål. Og det her med fremtidsselvet, vi talte om lige før, jamen det kan godt være, at man har en drøm om et eller andet, men en drøm forbliver en drøm, medmindre der kommer en form for konkretisering af den og en plan for den. Så lærer det om at håndtere konflikter og kriser, for vi kan ikke komme igennem livet uden konflikter og kriser. Og det vi nogle gange hører, og ofte hører, det er, at jeg er konfliktsky. Jamen altså, det er du måske, fordi du ikke ved, hvad konflikter er, og ved, hvad man kan gøre, i stedet for at flygte. Fordi når man er konfliktsky, så er man faktisk med til at opbygge konflikter. Så når man prøver at flygte fra noget, jamen så forfølger det bare en, og nogle gange bliver det jo bare endnu værre af det. Det man også skal lære at håndtere, det er tab og traumer. Fordi altså, vi kan heller ikke komme igennem livet uden at have oplevet at tabe noget, eller miste forbindelse til nogen, man holder af. Og traumer, det er jo både det, man har oplevet som helt lille, altså barndomstraumer, men også, der kan også være nogle traumer senere hen i form af ulykker, eller hvad det kan være. Og igen, det vi ikke ved noget om, er vi per definition bange for. Så jo mere man ved om det, jo mere kan man gå til det på en kærlig og omsorgsfuld måde og konstruktiv fremadrettet fokus. Så handler det om at lære at håndtere andre mennesker, og som sagt, så starter det med dig at lære at håndtere dig selv og forstå dig selv og de dynamikker, der er. Fordi andre mennesker, de er, som de er, og selvom man kunne få lyst til at ændre på andre mennesker, så er det altså bare en hvad skal man sige, et eventyr, man kunne have der. Men mennesker er, som de mennesker er.
Så det handler om, at vi lærer at håndtere mennesker på en måde, som er hensigtsmæssigt for os selv og for de mennesker, vi er sammen med. Så handler det om at gå forrest og vise vejen, og på den måde være en rollemodel. Her på billedet, der kan jeg se, at ja, mange af dem her, de er på fjerde året allerede, men det er et billede for, da de gik på tredje året, og jeg kan se, at de er i gang med at lave genogrammer. Det er en slags stamtræ, som de fleste mennesker kender, men her der går man faktisk ind og arbejder med de psykologiske, hvad skal man sige, elementer, som ligger i familien, og få syn for sagen ved et visuelt værktøj, og finde ud af, hvordan er relationerne imellem dem i familien, og hvad er det måske for nogle tabuer, der er, og hvem taler godt med hinanden, og hvor er der konflikter, osv. osv. Og når jeg sådan kigger, så jeg ser, at halvdelen af dem, som er her, de kommer sådan fra den sundhedsfaglige branche, inden for det pædagogiske, og børn og unge, og autisme, altså inden for de områder der. Og så er der også nogen fra erhvervslivet her, også inden for misbrug og alkoholbehandling, kan jeg se. Og det er også nogen, der arbejder inden for modebranchen, og så også inden for forsikring, og så inden for servicebranchen. Så her der er altså sådan et mix af forskellige mennesker, som sagt, der kommer for det samme formål, at lære de her effektive kommunikations- og forandringsværktøjer til at kunne bruge i det liv, de har på nuværende tidspunkt. Vi har sådan samlet et udtalelser omkring det at gå på instituttet her, og det fra vores årlige evalueringer her. Det er, at man får læring for livet, og det man lærer, det kan man bruge med det samme, både på jobbet og privat. Man møder nye mennesker, og nogle af dem, de bliver faktisk venner for livet. Og man udvikler sig i et trygt læringsmiljø sammen med andre. Man bliver mødt og anerkendt, og der er plads til den, man er, og man bliver fuldt tæt i læringsprocessen. Hvert år slutter med en evaluering, så man ved, hvor man står. Og man lærer at forstå sig selv og andre endnu bedre, og man bliver endnu bedre til at kommunikere. Man lærer at navigere i de her psykologiske dynamikker, og man forbedrer sine relationer. Man opbygger kompetencer og får nyt syn på sit job og nye karrieremuligheder. Og det, som der også bliver sagt, det er, at læringsmiljøet herinde, både i Aarhus og København, det er inspirerende og støttende og hyggeligt og rart at være, fordi det er noget, vi også værner om, at det skal være. Fordi når der er hyggeligt og rart at være, så kan man slappe mere af og give sig selv lov til at lære. Og også til at lave nogle fejl, mens man lærer. Fordi jo mere man slapper af i læringsprocesserne, jo mere kan man også få lov til at lære, i stedet for at man er bange for at gøre det forkert og sådan nogle ting. Så den måde, vi lærer på, det accelererer indlæring, fordi vi bruger faktisk NLP også i læringsprocesser. Og det er det her med at dele tingene ned i nogle mindre enheder for at lære noget ret komplekst, som coaching og psykoterapi er. Så her der er det altså med at dele tingene ned i nogle mindre enheder og lære, hvis man skal bygge et hus, og finde ud af, hvad er en skruetrækker, og hvad er en sav, og hvad er en boremaskine. Fordi når man kan og kan håndtere værktøjerne, jamen så kan man komme til at bygge det der store, flotte hus. Men det starter altså med grundprincipperne i det. Det, du lærer, kan anvendes som professionel psykoterapeut, coach med mere, og underviserne er fagligt dygtige og altid engageret. Det er der også nogle studerende, der virkelig har understreget, for det oplever man ikke nødvendigvis på alle uddannelsesinstitutioner. Det, du lærer, kan du anvende i mange sammenhænge, både privat og professionelt. Det er en game changer, der også blev sagt, at det er læring for livet. Det er en måde at være i verden på, og det er den bedste gave, jeg har givet til mig selv. Igen, det er nogle få udtalelser ud af mange, som vi samler ind til de her årlige evalueringer. Det, vi går meget op i her på Dansk NLP Institut, det er kvalitet. Det er, at vi evaluerede og anbefalede ikke kun af os selv, men faktisk af Dansk Psykoterapeutforening. DPF, som er en paraplyorganisation over alle psykoterapeutinstitutter. Så er det International Coach Federation, så vores coachprogram, det er internationalt certificeret. Så vi linker til de her overordnede institutioner, som er Dansk Psykoterapeut, som er den højeste i Danmark, og International Coach Federation, det er den højeste institution inden for coaching internationalt set. Vi var de første udbydere af NLP i Danmark og har eksisteret siden 1989. Så vi har over 30 års erfaring på banen nu. Så det er en gang imellem, vi møder nogen, som, når jeg gik på instituttet, og jeg var nogle af de første hold osv. Så det er det, der sker, når man har været her i mange, mange år.
Så det, vi har gjort, det er, at vi har udviklet mennesker, og vi udvikler os selv til stadighed her på Dansk Energi Institut. Så vi gør, hvad vi siger, og siger, hvad vi gør. Det er i hvert fald noget, vi tilstræber os dagligt. På billedet her, der er Toge og Elisabeth, og de er gået på hold sammen og har fulgt hinanden igennem uddannelsesperioden. Og Toge, han kommer fra erhvervslivet inden for salg og HR. Og Elisabeth, hun arbejder også inde med HR, og i mellemtiden er gået selvstændig. Det mener jeg også, at Toge der valgte at gøre. Så på billedet her, det er faktisk Toge, der har været til eksamen, og Elisabeth, hans klassekammerat, som er kommet forbi for at fejre dagen. Fordi her, der går man til eksamen, når man er klar. Så de blev ikke færdige samtidig. Der var sådan en halvt års forskydelse på det. Men det fortæller også om, at vi er forskellige, og nogen bruger lidt længere tid end andre. Men det, der er vigtigt, det er, at man har sig selv med i hele læringsprocessen. Hvad sker der så på uddannelsen? Og nu ved jeg godt, der står alt for meget detaljeværk her på slidesene. Men det er for at give et billede af, at på første år, det vi kalder NLP Practitioner, der får man alle grundnoderne. Det her er alle grundværktøjerne til personlig udvikling og personligt lederskab, og også professionelt lederskab faktisk ligger. Det er her, hvor skruetrækkeren og saven og boremaskinen ligger. Og som sagt, så tager vi et værktøj ad gangen, fordyber os i det, finder ud af, hvad det kan, så vi får en oplevelse af, hvad kan de her værktøjer her. Så det er meget praktisk i starten af navnet practitioner, det er, at vi er mere interesseret i, at man kan gøre det, end fortælle, hvor mange bøger man har læst om det. Og det er sådan igen med et blink i øjet her. Så det er meget værktøjsorienteret, men alt, hvad vi laver herinde, er teoretisk understøttet. Og det er det, vi sådan sætter fokus på senere hen, så det understøtter praktikken. Men praktikken går altså forud for teorien her. På andet året, Master Practitioner, der er stadigvæk praktik, kan I høre. Der bygger vi videre på grundnoderne for første året, og bygger de her grundnoder op i nogle sekvenser. Eller man kan sige, at på første år, der lærer man ordene, og så her på andet år, så begynder man så småt at lave sætninger. Og det, der også kommer på andet året på NLP Master Practitioner her på Dansk NLP Institut, det er sådan noget som udviklingspsykologi, det er noget omkring hvad hedder det, kriseteori, det handler noget om sådan noget omkring chok og tab og traume og håndtering af kriser osv. Så der kommer altså teori ind fra den almene teori, som understøtter de her værktøjer, som består af grundværktøjer, som er lært på første år herinde. Så der er nogle rigtig dejlige processer her i det her. Og sådan noget som modeling, for eksempel på modul 7, det er det, NLP egentlig baserer sig på, fordi det handler om, at man har været ude og se på, hvad er det dem, som skaber nogle gode resultater? Hvordan får de det? Lad os undersøge, hvordan de skaber de her gode resultater. Og for at vende tilbage til foredraget, så vil man sige, at dem, der er rigtig gode til at håndtere deres overspringshandlinger og sørge for at få indkodet nogle sunde vaner, som understøtter deres fremtid selv, det er jo værd at modellere, fordi hvordan søren gør de? Hvad er det så, de gør, siden de kommer i mål? Det er meget interessant. Og så er der en masse andre ting her omkring healing og indre barn og metaforer som udtryksformer og på modul 10, der hedder det metodekombination, fordi der tager man en masse metoder og finder ud af, hvad er det virksomme stof i de enkelte metoder, og hvordan får man kombineret de der ting, så man kan lave sine egne metoder ud for det. Men det er jo klart, for at kunne det, så skal man have været igennem tingene, for at kunne lave den der fleksible måde at lave processerne på. På tredje år, det vi kalder counselor, der er vi på overbygningen nu, fordi første og andet år, det er vores grunduddannelse. Tredje året, der går vi sådan lidt mere ind omkring teorien, omkring det, der hele tiden har virket. Så NLP's teorigrundlag og metode, det er noget, vi arbejder med der på tredje året. Genogrammer, som de her tredjeårsstuderende arbejder med, som er det her psykologiske værktøj til at finde ud af, hvad er det for nogle mønstre. Vi arbejder med børn, tegninger. Vi arbejder med Virginia Satir, som er den her anerkendte familieterapeut, som har nogle familieterapeutiske principper. Og det er faktisk også Virginia Satir, der har været med til at inspirere NLP med de her grundværktøjer, som der ligger på første år. Så arbejder vi med dysfunktionelle familier, misbrug og afhængighed.
Og vi arbejder med tidslinjer, det her med at se sit fremtidsselv og sit nutidsselv osv. Det kommer i det her tidslinjearbejde. Og det her med forløsning af emotionelle mønstre, altså det er jo noget, vi har brug for, og det er det, der også ligger i psykoterapien. Fordi det er kun terapi, hvis man kan basere sin terapi på noget på teori. Så er det ikke psykoterapi. Og det her med psykoterapi, det er faktisk forløsning af emotionelle mønstre, og så er det også personlig udvikling. Det har to formål. Det vi også arbejder med på tredje år, det er sådan noget som seksualitet og mænd og kvinder og køn og kultur, sådan så man også kan se sig selv i en større sammenhæng og de påvirkninger, vi får. Og det bliver også understøttet på modul 15, hvor vi snakker om socialpsykologiske teorier, som i den grad er også, hvordan er vi præget på den måde, vi er. Så det omkring overspringshandlinger, det er også, hvad er det, der gør, at vi lige pludselig alle sammen har en mobil, og hvorfor er det, at vi altså, det er fordi, vi bliver påvirket af de der ydervirkninger meget mere, end hvad vi tror. Og det er jo godt så at blive det klar, og det er også noget, man kan snakke med sine klienter om, både i coaching og i psykoterapi, eller med sine medarbejdere, eller sine børn derhjemme. Og så er der en proces her, der hedder reimprinting, og det er faktisk en af de processer, som er mest komplekse, som består af så mange værktøjer og virksomme stoffer. Så det er en meget, meget effektfuld proces. Og så står der projektfremlæggelser, fordi hvert år slutter med sådan en prøve, men det er en prøve, hvor man faktisk kigger på, hvad den enkelte studerende har fundet mest interessant, og det er så det, de ligesom fremlægger. Og fordi studerende er forskellige og sætter fokus på noget forskelligt, så er det også nogle utrolig spændende projektfremlæggelser, der kommer frem der på tredje året. Det er utrolig spændende at se, hvordan hver især omformer det, man har lært i løbet af de her tre år, til deres eget outcome. Og typisk også det, de kommer til at fordybe sig endnu mere i på sigt, de studerende herinde. Fjerde år NLP psykoterapeut, altså det er jo en fireårig uddannelse i sig selv, hvor man kan tage dele af uddannelsen og tage det med sig, man så lærer der. Så her, der er vi ude over coaching-området, fordi her, der går vi ind i det 100% psykoterapeutiske felt. Det er der, hvor emnerne omkring livsstilssygdomme og sundhedssygdom og det psykoterapeutiske rum og erhvervsskader, risiko, assessment og udredning, rapportering, journalisering og oplæg til uopgave. Psykoterapiens hovedstrømninger, altså det er, hvor NLP som psykoterapeutisk metode og også metode til coaching og ledelse osv., men hvor er den placeret i forhold til de andre psykoterapeutiske retninger, der er. Der er jo mange psykoterapeutiske retninger, og her der tager vi undervisning i de fire største af dem. Så snakker vi psykologiske og psykiatriske traditioner og psykopatologi, altså hvor vi er inde i diagnosesystemet og forholder os til det. Hvad er det, og hvad er medicinering, og hvilke behandlingsformer er der, og hvor kommer psykoterapien ind i billedet her? Sådan noget som tilgivelse som fænomen, det er også, at hvad er tilgivelses for noget, og skal man tilgive alt, eller hvad er det egentlig? Vi kommer til at snakke om ensomhed, liv og død, angst og frygt og stress og resiliens og træningsterapi her. Igen, I kan godt se, at de her lidt tungere emner, om man så må sige, som er rigtig, rigtig nyttigt at vide noget om, det hører ikke til i en coaching-samtale. Det er noget, der ligger i en psykoterapeutisk samtale, fordi det har et bagudrettet fokus omkring det at kunne håndtere nogle ting, man også har dealet med gennem livet. Altså sådan noget som barndomstraumer gør også, at man får et anderledes stressforløb, hvis det er, man oplever stress senere i livet, afhængig af, hvad det er, man har oplevet tidligere og sådan noget. Traume og krisebehandling, det ligger slet ikke i coachingfeltet, det ligger udelukkende i det psykoterapeutiske felt. Traumer, mobning, Wiener-modellen, som også er en meget, meget fin proces til at afdække nogle ting, hvor man bruger man bruger det kinestetiske, det vil sige, at man bruger sine hænder til at arbejde med. De her NLP-værktøjer, der er nogen, som går meget på det visuelle, og så er der nogen, der går meget på det auditive, altså det, vi hører, hvor det visuelle er det, vi ser, hvor det kinestetiske, det er det, vi mærker, og det, vi fornemmer.
Så værktøjskassen består altså af at kunne arbejde med hele sansesystemet. Og så får vi sat det i forbindelse med det logiske også. Kommunikation med symptomet, altså hvis man har ondt i ryggen, eller der er noget som hovedpine, eller hvad, der er det også det, hvor vi siger, at når vi arbejder med NLP, der er et budskab i symptomet også, så vi må finde ud af, hvad budskabet er, ligesom hvad er budskabet med overspringshandling? Hvad er det, den vil gøre godt for os? Og så går vi ind og arbejder på den måde. Vi kommer også til at snakke om psykosomatik og allergier, spiseforstyrrelser, cutting, suicidal adfærd, etik og psykoterapi, registerlov, retsplejelov. Altså, I kan godt se alle de her emner. Det hører ikke til i coachingfeltet, det hører til i det psykoterapeutiske felt. Men alt det, der foregår på første år, andet år, tredje år og fjerde år, det ligger i den psykoterapeutiske uddannelse. Og jeg plejer at sige sådan her, der har, alt det her har været med fra starten af, men her der dykker vi ned i det og fordyber os yderligere i det, så vi ved, hvad er det for nogle klienttyper, vi kan møde i vores praksis. Og vi skulle gerne komme omkring alle, så vi kan håndtere alle de her klienttyper i vores psykoterapeutiske praksis. Ja. Hvad er NLP? Det er et spørgsmål, vi ofte får til de her informationsaftener. Og NLP, det er syntesen af det sidste århundredes anerkendte psykoterapeutiske retninger. Og det er en sætning, som beskriver, at man har været ude og undersøge, hvad er det, de dygtige psykoterapeuter og familieterapeuter kan, siden de skaber de gode resultater med klienterne. NLP stammer fra familie- og individuel psykoterapi. Man har dog fundet ud af, at det også er nyttigt i andre sammenhæng. Og vi plejer at sige sådan her, der er ingen af de her psykoterapeutiske værktøjer, der ikke også kan bruges i ledelse. Det er selvfølgelig ikke psykoterapi, når det er en leder, der snakker med en medarbejder, men tankesættet i det, det kommer faktisk fra den dybe viden, der ligger i det. Så det er grundlæggende nogle effektive kommunikations- og forandringsværktøjer, der er skabt ved at undersøge, hvordan dygtige mennesker skaber deres gode resultater. NLP, det står for neuro, det er altså hjernen. L'et, det står for det linguistiske, altså sproget, ord, tone og krop. Programmering, det handler egentlig om alle de downloads, der har været lige fra starten, som skaber lige præcis de unikke mennesker, som vi er. Så den programmering, vi er, det er den, vi nogle gange går ind og kigger lidt på. Så hvis man har nogle mønstre, så ved at finde ud af, hvad mønstrene er, så kan vi begynde at finde ud af, når og formålet med mønstret, det er det her. Det må vi kunne lave nogle mere sunde mønstre, som opfylder det samme formål. Så det er meget sådan, NLP arbejder med. Det kan handle om at skabe kontakt og tillid til dem, man er sammen med. Og så handler det om at fokusere på menneskers ressourcer frem for deres fejl og mangler. For det kan man gøre så mange andre steder. Her har vi sådan et lille udsnit af Conor Moore-terapeuter. Det er egentlig færdiguddannede psykoterapeuter, som blev færdige på instituttet for lang tid siden for nogens vedkommende. Og de er alle sammen eksempler på, at det handler om at være bæredygtig, og det handler om livskompetence. Og det, du lærer, det kan du lære videre til andre, og det handler om at gå forrest og vise vejen. Så igen, det er et lille udsnit her, og der er kommet nogen til, og der er også nogen fra. Men der er sådan en gruppe af psykoterapeuter, som er tilknyttet instituttet, som stadigvæk, selvom de er færdiguddannet, har en kontakt. Og vi mødes to gange om året, hvor vi mødes og har netværksgruppe og supervisionsgruppe, sådan så at man rent faktisk stadigvæk holder sin viden ved lige på den måde der. Struktur i uddannelsen, det er, at det hele starter med første skridt. Første år NLP practitioner, og så andet år master practitioner, tredje år counselor, fjerde år psykoterapeut. Og som sagt, altså man tilmelder sig for et år ad gang, og så tager man det med sig, man kan bruge. Og så sker der typisk det i slutningen af året, så tilmelder man sig året efter, i slutningen af året, året efter. På den måde der. Og NLP, det kan bruges i mange sammenhænge. Og er det til coaching, og du gerne vil være coach, der er jo nogle stykker af jer, der har den interesse, så det, der gør det til coach, når vi arbejder med NLP, det er, at man har de her fagspecifikke coachmoduler. Og dem kan man tage enten før, under eller efter. Så man kan sige, at de kan ligge fleksibelt der, hvor det passer ind i dit program. Og her på Dansk NLP Institut, der kan man tage coachuddannelse på tre niveauer. Man kan tage en etårig coachuddannelse, som hedder en NLP Practitioner Coach. Den består af en NLP Practitioner sammen med de her coachmoduler. En Master Coach, det er NLP Master Practitioner
plus coachmodulerne og træning. Counselor Coach, der har man de 3 år plus coachmodulerne, som til sammen giver en 3-årig coachuddannelse. Professionel coachtræning på coachmodul A og B, det er som sagt en international certificering, og den går under Aligned Action International, og det er Jan Elflein, som har været tilknyttet Dansk NLP Institut siden 1998. Og hun kommer til Danmark, hun har været i Danmark 50 gange efterhånden, og hun er på vej til at komme hertil om ikke så længe. Så vi har altså et coachmodul, som vi sætter i gang her i slutningen af marts, hvis der er nogen, der skal være med på det. Her der går man ind og arbejder med coachrollen, man arbejder med kernekompetencer og etik. Det er det, man arbejder med der. Vi går ind og arbejder med avancerede coachingteknikker kombineret med NLP. Og det coachende rum, individuel stil og egen praksis. Så hvis I kan se, at der er sådan ligesom en rød tråd i, at de her fagspecifikke coachingkompetencer, som ligger der, det hører ikke rigtigt til i det psykoterapeutiske rum, men det hører i den grad til i det coachende rum. Så her der kan vi se sådan en anderledes udgave af uddannelsesstrukturen. Altså, det starter med det første år NLP Practitioner, og det her det er på psykoterapeutuddannelsen. Så er der NLP Master Practitioner, så er der NLP Counselor og NLP Psykoterapeut. Så hvis man tager de der 4 grønne søjler her, så kan man også se, hvad den koster, fordi priserne står også på. For det er også et spørgsmål, vi ofte får, hvad koster det? Så som sagt, man tilmelder sig for et år ad gangen, og i slutningen af året, så går man videre til det. Der er en afsluttende prøve efter hvert år, og det er også der, hvor man finder ud af, om der er nogle ting, man skal øve sig lidt mere på, eller nogle ting, man simpelthen kan sætte flueben ved og sige, det har jeg faktisk lært. Hvis man ønsker som færdiguddannet psykoterapeut en certificering, så er der et krav til, at man får selverfaring, supervision, og man går til eksamen. Det er ikke alle, der gør det, men hvis man ønsker at blive certificeret psykoterapeut, så er der nogle faglige discipliner der. Så hvis man afsætter her lidt over 7.000 om året til det, jamen så er det med til certificering. Men det er kun til dem, som vælger at blive certificeret psykoterapeuter. Jeg spørger noget kort der. Ja. Er vi ikke enige om det første fra tredje år, man skal betale? Jo, okay. Super. Jo, det er det. Det er nemlig rigtigt. Fordi på første og andet år, der er de her ting inkluderet i prisen. Ja. Mm. Yes. På coachen, der kan I se, det er nogenlunde samme struktur, men den øverste, det 4. året, det hører ikke med. Så hvis man ønsker at have en 1-årig coachuddannelse, en NLP practitioner coach, så har man de her fagspecifikke coachmoduler sammen med en practitioner. Og det er altså kun én practitioner. Man skal ikke have 3 practitioner, man skal kun have én plus coachmodul A og B. Hvis man ønsker en 2-årig coachuddannelse, så har man practitioner og master plus de her coachmoduler. Eller den 3-årige coachuddannelse, så har man practitioner, master og counselor sammen med coachmodul A og B. Hvis man ønsker, og det er ikke alle, der gør det, hvis man ønsker at gå efter en international certificering eller en certificering, så skal man afsætte noget tid og økonomi til en certificeringsdel, hvor man har 7 timers mentorcoaching og går til eksamen. Men det er altså også her på overbygningen, at man begynder at tage betaling for de samtaler, man har. Og det er også på psykoterapeutuddannelsens overbygning 3/4 år, at man begynder at tage imod betaling for de sessioner, man har med sine klienter. Så man begynder altså også at tjene noget undervejs. Det, der er herinde, det er vidensstof til eftertanke, nye muligheder på jobbet og privat. Fordi der er nogen herinde, som ligesom opbygger de her kompetencer og beriger deres professionelle liv og deres private liv undervejs. Og så er det her med, at man stille og roligt opbygger de her kompetencer, så man rent faktisk også kan bevæge sig ud i nogle andre funktioner som professionel coach, professionel psykoterapeut, og kombinere det måske med noget af det, man laver allerede, og så bevæge sig endnu mere over i det, som man trives bedst med. Så på billedet her, der er det faktisk Heidi, der holder et foredrag. Det egentlig handler om her, det er at blive sig selv endnu mere bekendt.
Det handler om at få frigivet dine bundne ressourcer. Altså det her med, at vi alle sammen har noget med i rygsækken, som vi plejer at sige, det er at få de her værktøjer. Og mens der er nogen, der øver sig i værktøjerne, så er der nogle andre forhold, der stiller sig til rådighed og forventer drejet nogle af de ting, som er meget almen menneskelige, vi går og bokser med alle sammen. Så det handler om at forstå sig selv og andre på et dybere psykologisk plan. Og fordi vi træner så meget, som vi gør, så får vi også en dybt indsigt i, hvordan mennesker tænker, føler, handler og oplever. Det er det, der sker i træningen. Så det handler om at få nogle nye handlemuligheder. Det er at træffe nogle nye beslutninger, hvis de beslutninger, man har truffet, ikke holder længere. Det handler om at realisere sine drømme og mål og få nogle nye resultater. Det handler om at være rollemodel. Det handler om at gøre en forskel for sig selv og andre og det fællesskab, som man er en del af. Og det giver sig selv, hvis man selv bliver god til at håndtere konflikter, inden de får lov til at eskalere, jamen så er man faktisk med til, fordi man ved, hvad det er, hvad man skal gøre, og holde konfliktniveauet nede. Og det er der i den grad brug for, i den verden, vi har i øjeblikket. Og forstå, hvad det er, der sker, og hjælpe andre med at forstå, hvad det er. For det giver den der ro, når vi ved, hvad det er, og hvad vi skal stille op med det. Så, nu kan jeg se, at der er nogle forkerte datoer her. Ah, det må jeg altså undskylde. 21. april. Jeg ved, om jeg kan rette det. Det kan jeg nok ikke rigtigt. Ups, nu går det da helt galt for mig her. Nå. Den 21. april er der opstart af uddannelsen i København. Og nu er jeg lidt i tvivl om, hvornår man starter i Aarhus. Men 24. marts. 29. marts. Ej, hvor var det godt. 24. Onsdag den 24. marts. Ej, hvor var det godt at have dig med på holdet. Tak for det. Bare så lidt. 24. marts. Og så den 24. marts i Aarhus. Og den 21. april i København. 21. april i København og den 24. marts i Aarhus. Coach-modulerne, som man kan tage før, under eller efter, dem kører vi i København den 24. marts, og i Aarhus der er det fra den 17. marts. Altså den 24. marts i København med coachen, og den 17. marts i coachen i Aarhus. På det her billede, der kan I se Jan Elflein, og det er hende, der underviser på coach. Og det er som sagt hende, der har været tilknyttet instituttet ja, siden 98. Og du kan godt genkende hende, ikke også, Bjarne? Du har jo mødt hende og blevet undervist af hende. Nu skal du måske lige trykke på din mute-knap, eller også et eller andet. Nå, men hun er en ret dygtig og meget vældig underviser. Det er de fleste af vores undervisere i hvert fald. Der er nogen, man typisk kan lide bedre end andre, sådan er det. Men jeg har endnu ikke mødt nogen, der ikke synes, at Jan Elflein er en fantastisk underviser og et utrolig rart menneske. Utrolig inspirerende. Og hun har altså en af de højeste certificeringer i coachingbranchen og har været i den her branche meget, meget længe. Og så har hun en fantastisk måde til at gøre noget ret kompliceret, let at lære og let at tilegne sig. Fordi det er en af hendes principper. Igen, når man gør det let, så er det nemmere at absorbere på. Men i min optik og i vores optik, så underviser hun på et højt, højt fagligt niveau, når hun kan det. Ved siden af, der er Sabina, hun underviser i de her coachmoduler i Tyskland, og Vaselka, hun underviser i coachmodulerne i Bulgarien. Og der kunne godt have været en meget større, altså endnu flere, fordi de her coachmoduler bliver undervist i hele verden af forskellige mennesker, som følger Jan Elfleins koncept. Det, der er med Dansk NLP Institut her, der er det stadigvæk Jan Elflein, der underviser selv, og det er vi super, super glade for. Så det her, det er altså også, hvis du ønsker sådan en detaljeret studieordning, så skriv til os til nlp@dansknlp.dk, fordi så sender vi den til dig, så du kan gå ned i detaljerne og se alle de her ting. Og den måde, man tilmelder sig holdet her den 21. april i København, det er elektronisk. Man går ind på hjemmesiden og vælger det hold, man gerne vil på. Det samme gør sig gældende, hvis man vælger et hold i Aarhus. Og der står datorerne helt klart og tydeligt derinde, hvornår der er moduler. Så det er sådan grundlæggende det. Yes, det er også det, jeg mener, vi slutter her.